Hej og velkommen til. Her i modulet gennemgår jeg de 5 grundprincipper, men inden du kaster dig over de enkelte videoer, så vil jeg lige fortælle dig formålet med de 5 grundprincipper. Hvorfor de er overhovedet en del, og endda en særlig vigtig del i Pilates-metoden. Det er de, fordi formålet med dem er at øge forbindelsen mellem krop og sind. Så at øge den her bevidsthed om, hvad er det, vi laver, og det er især åndedrættet, der er med til at skærpe den her bevidsthed. Hvad er det, vi laver? Hvordan arbejder musklerne? Hvordan arbejder musklerne sammen? Hvordan samarbejder hele systemet med hinanden? Så åndedrættet er et af de første grundprincipper. Og derudover så er de næste 4 grundprincipper egentlig, hvordan vi styrker, stabiliserer, balancerer kroppen ud fra rygsøjlens naturlige SKO. Grundprincip nummer 2 er lændens position, bækkenets position. Så hvis du ser en baby for dig, eller hvis du ser for eksempel det her skelet, der hænger i skabet, eller gjorde det i hvert fald i biologilokalet, dengang jeg gik i skole, så er der et naturligt lændesvej. Og det er fordi, det er sådan, vi er født. Vi er født til at have det her naturlige lændesvej. Så er vi født til at have en runding oven, og så er vi født til at have et nakkesvej igen. Og det er fordi, hvis vi har den her S-kurve i rygsøjlen, så har vi den optimale stødabsorbering. Så undgår vi det her med, at knoglerne og hvirvlerne står og banker på hinanden. Og i stedet så kan vi meget bedre bevæge os, og meget mere fri bevæge os. Og vi undgår de her myoser og spændinger og Så grundprincippet omkring bækkenets placering, det er, at i langt de fleste øvelser handler det om at holde det neutrale lændesvej. Det vil sige, det lændesvej, vi er født til. Du vil måske opleve nu, når du begynder at blive opmærksom på det neutrale lændesvej, at du mange gange i løbet af dagen egentlig falder tilbage i lænden. Eller måske kommer du til at oversveje, hvis du står og hænger lidt i ryggen. Så prøv at tænke på, at i Pilates, der stabiliserer vi. Det vil sige, at vi tager lige lidt fat i mavemusklerne for at stabilisere vores lændesvej. Eller vi gør nogle andre tilpasninger, retter os lidt mere op, for at vi ikke falder tilbage. Der er så mange ting, du kan gøre, og du kommer til at gøre dem bevidst, når du bliver bevidst om grundprincipperne. Det næste grundprincip, det er stabilisering af brystkassen, og det handler særligt om, når vi flytter armen op over hovedet, at vi undgår at oversveje vores ryg og hænge i lænden. I stedet så har vi stabilitet hele tiden. Grundprincippet omkring skulderbladene handler om, at skulderbladene skal ligge glat på ryggen. Ikke noget med, at skuldrene runder frem, men heller ikke, at vi skyder brystkassen for meget frem efter, så vi oversvejer vores ryg. Men i stedet bare holde skulderbladene lige sådan tilpas. Igen, prøv at tænke på Sofus, hvordan han hænger der i skabet i biologilokalet. Det handler også om, at vi ikke går med skuldrene helt op under ørerne, eller trækker dem for langt væk fra ørerne. Så lige sådan en mellemting. Så prøv at tænke på det her skulderbladene på plads, og så kig lige ud til siderne i rummet. Og så kommer det 5. og sidste grundprincip, som er nakkens placering. Hvis du lægger mærke til det, så hver gang vi løfter overkroppen op fra underlaget, så laver vi lige den her med at holde appelsinen, hvor vi udligner vores nakkesvej. Og det er fordi, hvis vi ikke gør det, så har mange tendens til at hænge her i hovedet, og så trække op med skulder og mave. Og så er det, at vi får problemer med nakken. Der er rigtig mange, der siger, at det går ondt i nakken der. Det er fordi, man glemmer at holde appelsinen, udligne nakkesvej, og så lade mavemusklerne trække derop for underlaget. Vi har også den naturlige nakkesvej, når vi ligger på maven og skal løfte overkroppen op. Vi har også den naturlige nakkesvej, når vi sidder op og kigger ud i lokalet, så vi ikke kommer til at hænge her. Ligesom når vi går og tjekker sms eller Facebook eller hvad vi nu gør. Så prøv at dykke ned i de 5 videoer, hvis du har tid og hvis du har lyst til at vide mere om, hvad er det egentlig her handler om, og hvordan er det, du kan blive mere bevidst om det, når vi laver øvelserne. Rigtig god fornøjelse, og vi ses jo snart igen. Ha' det godt. Hej.